Hej! I denne video kan du se, hvordan du opretter en aktivitet under dine projekter. Jeg hedder Nicoline, og jeg vil nu vise dig, hvordan. Du skal gå ind i fanen Projekter. Derefter skal du ned i Øvrig opsætning, og her kommer du automatisk ind på dine aktiviteter. Nu klikker du på den blå knap, Ny aktivitet. Her skal du give den et nummer. Du bestemmer helt selv, hvad det skal være. Jeg vælger at give den 2500. Så skal jeg vælge en gruppe, og jeg vil gerne lave en fakturerbar aktivitet, så jeg går lige ind og ser, om jeg ikke kan vælge sådan en. Jo, der er en, der hedder produktiv. Og her skal jeg så skrive et navn, og jeg kan skrive, det er indretning af lokaler. Her kan jeg sætte en grænsedato ind. Hvis jeg har en salgspris før og en salgspris efter, så ved den simpelthen via grænsedatoen, hvornår den skal skifte over til salgspris efter. Det gør jeg lige, fordi i august, der laver vi nogle nye priser, og det bliver per 1. august, og lige nu koster det 200 i timen, og det kommer altså op og koste 300 i timen. Så er der et kostpristillæg, hvis man har lyst til at sætte det ind. Der er en afspaceringskode, som man også kan sætte ind her. Adgang, den sætter vi til at være åben, fordi vi vil gerne have, at vores medarbejdere skal kunne bruge den. Man kan også sætte hak i skjul i søgningen, hvis det er, man ikke vil have, at ens medarbejdere skal kunne fakturere på aktiviteten. Du kan enten vælge at sige gem og ny og oprette en ny aktivitet, eller blot klik på gem og gemme denne aktivitet. Det gør vi. Og sådan opretter du altså en aktivitet.